Velkommen til Sportsmagasinet. I sidste uge viste vi nogle opvisninger fra Svendborg Gymnastikforeningens forårsopvisning, og det vil vi også gøre i denne her udsendelse og de kommende uger. Så velkommen til. Og i denne udsendelse skal I se to forskellige opvisninger. Vi skal starte med Team Jim Junior. Woo!
Rasmus og Tanja, nu har vi lige set jeres hold, juniorpiger og drenge. Hvordan gik det? Jeg synes, at det gik godt. Altså, det er et broget hold. Vi har nogle gymnaster, som har lavet gymnastik i mange år. Så har vi nogle gymnaster, hvor gymnastikken stadigvæk er en smule nyt. Så jeg synes, vi fik vist en bred palet af forskellige gymnastiske kunde. Ja. Og hvad siger Tanja? Jamen, rytmetræneren var ganske tilfreds. Jeg synes, gymnasterne lavede nogle flotte serier. De er gode til at udtrykke sig kropsligt og sådan noget. Det kan man godt se, men man lærer nogle ting, når man bliver lidt ældre med sin krop. Og det skal man gerne kunne se i takt med, at pigerne de vokser. Ja, du står for det rytmiske, og Rasmus står for springende. Hvordan er samarbejdet omkring sådan en opøvning? Jamen, det er nødt til at være ret tæt, fordi pigerne går jo til gymnastik mange timer om ugen. Så vi er ofte i hallen på samme tid, selvom vi har været vores ansvarsområde. Men vi skal jo sørge for, at pigerne både er stærke og smidige og eksplosive og teknisk dygtige. Og de skal helst ikke komme i overtræning, og vi skal passe på, at de ikke får skader og sådan noget. Så man er nødt til at have et meget tæt samarbejde og snakke sammen rigtig ofte. Og dem, vi nu har set på gulvet, hvor lang tid har de været med til gymnastik? Er det meget forskelligt? Det kan være meget forskelligt. Nogle af dem har jo været med lige siden, at de var mikroer, og så er de blevet minier, og så senere hen junior nu her, inden de skal på efterskole. Så der er nogen, der har været i gamet mange år, og så er der nogen, hvor at de er kommet ind senere hen i deres liv og ikke har lavet gymnastik i så lang tid. Og det er også derfor, vi har to forskellige hold, fordi at vi jo skal udfordre dem på det niveau, de nu er på. Så derfor så har vi også set, at der har været to hold på gulvet. Instruktørerne er så friske. Kan I mærke på de her drenge og piger? Er de også tilfredse? Ja, det tror jeg da, de er. De kan godt lide at være ude og optræde. Det er jo ligesom det, vi træner frem imod, så jeg tror, de synes, det er sjovt. Men de er vel også lidt lette, når man er færdig? Ja, det tror jeg også, de er. Man er altid spændt, og man vil jo gerne præstere godt. De vil gerne
vil gerne vise det, de har øvet på i sæsonen. Det er jo ikke ligesom fodbold, hvor man er ude og spille kamp hver weekend. Når man laver gymnastik, så er det rigtig ofte her, når man når foråret, at vi skal ud og vise alt det, vi har trænet på i efteråret. Så de er ambitiøse. De vil gerne vise det, de har lært. Så kan der også være noget i forhold til de her opvisningsspring. Når vi er i et opvisningsarrangement, så vil vi typisk gå ind og åbne lidt mere op for posen og kunne have muligheden for at prøve nogle ting af med nogle af de her gymnaster, end vi gør til konkurrencen, hvor det er vigtigt, at der lander vi på benene, og der skal de helst gøre det selv. Men her der kan vi godt gå ind og påvirke lidt og være med til at gribe landinger, og sådan, hvis gymnasten har en eller anden drøm om, at de skal bare lave det spring. Thank you.
Med disse dygtige gymnastikdamer fra Svendborg Gymnastikforening skal vi slutte denne udsendelse, men i de kommende uger har vi mere her i sportsmagasinet fra Svendborg Gymnastikforeningens forårsopvisning. Og i næste udsendelse, ja, der er der blandt andet billeder fra 3 opvisninger. Det var sporten. Vi siger tak for nu, og på gensyn i næste uge.